Så jeg vil gerne vælge at snakke om potensfunktioner, og hvordan den kan kobles ind i en topunktsformel. Så har jeg valgt den svagere opgave af den. Forskriften for en potensfunktion, den hedder f af x er lige med b gange x ophøjet til a. Vi ved, at hvis vi har x er lige med 1, så ved vi, at y er lige med b. Og det er sådan helt banalt, det er noget, man skal vide. Det er noget, man kan rette på. En potensfunktion kan have forskellige, om den kan være stigende, aftagende osv. Det kommer an på, hvor stor vores a er større end 0, eller mindre, eller lignende. Så nu vil jeg give nogle eksempler. Hvis vi har a større end 0, så er den stigende. Og så ser den sådan her ud. Så har vi, hvis at vores a er mindre end 0, det tegner man sådan her med nogle krokodillebånd, så er den aftagende. Så er den aftagende. Og den kan se sådan her ud, for eksempel. Så ved vi, at a også kan være lige 0, og så er den vandret. Og den ser sådan her ud. Det er sådan nogenlunde tegnet, det er virkelig dårligt tegnet, men det lever vi med. Inden for at den er stigende, som var den første graf, jeg tegnede, der er 3 forskellige muligheder, den kan have. Den kan blandt andet have, hvis man lad os starte med at tegne en graf herovre. Godt. Så hvis vi starter med at sige, at a er større end 0, men a er mindre end 1. Så ser den, så vokser den langsommere og langsommere. Så den ser sådan her ud. Sådan cirka. Så hvis man så siger, at a er lige med 1, så er den også bare lige der. Der var en streg lige ud. Det er så godt, jeg prøver at tegne det så godt jeg kan. Hvis man så siger, at a er større end 1, så ser den sådan her ud, og så vokser den hurtigere og hurtigere, ligesom en eksponentiel vækst. Det er de forskellige måder. Nu går jeg i gang, når jeg lige skifter papir, så går jeg i gang med at bevise beviset. Godt, jeg vil lige snakke om en procentvækst. Hvis min x-værdi stiger med et antal procent, så stiger min y-værdi også med et antal procent, men det er ikke nødvendigvis det samme. Så hvis vi tegner en graf her, og så tegner en der, så ved vi, at vi har 2 punkter her og der. Så lad os sige, at fra det her punkt tegner det sådan her. Fra det her punkt til det her punkt på x-aksen stiger med 50%. Så gør det samme sker over på y-aksen. Det kan så godt variere, så kan den godt stige, lad os sige, at den stiger anderledes på y-aksen, så den kan være stige med 100%. Over på y-aksen. Det vil så sige, at hvis jeg rykker videre herover, videre hen, så vil den stadig på x-aksen dog blive nogle højere tal, stige med 50% herover, og på y-aksen vil den stadig stige med 100% herover. Det her det er bare et eksempel på, hvordan en procent vækst kan se ud. Godt. Nu så skal vi snakke om beviset for en topunktsformel, og vi har fået givet 2 punkter. Det kan være, det plejer at se sådan her ud. x1, komma y1. Og det er slut. Og x2,
y. 2. Og så skal vi lige huske vores parenteser. Hvis vi starter med det. Nu skal jeg lige se på klokken her. Yes. Godt. Vi starter med det, og det er 2 punkter, som ligger på en graf fra en potensfunktion med forskriften f af x b gange x opløftet e. Så starter vi med vores det første, man ligesom starter med, det er, at vi godt finde ud af a. Så vi siger a er lige med log parentes y 2 til slut minus log parentes y til y 1. Og det her, det dividerer vi så med log parentes start x2, fordi når vi gør det på den, når vi dividerer det med y her, så skal vi også gøre det hernede. Parentes slut minus log, og log det er ligesom cosinus, sinus og sådan noget. Og så skriver vi 1 her, parentes. Og så har vi også noget, der hedder b er lige med, den er lidt lettere, y1 divideret med x opløftet i a, og så hedder den også 1. Godt, hvis vi så starter med det her. Og her, hvis man har et punkt på en graf, men forskriften viser det, at ja, det er ligesom det banale, vi går ud fra. Godt. Nu skal vi snakke om beviset for en topunktsformel og hvordan potensfunktionen. Hvis vi ved, at vi har en sætning, hvis vi har... Prøv lige igen. Godt. Nu så skal vi snakke om beviset for en topunktsformel, og vi har fået givet 2 punkter. Det kan være... Det plejer at se sådan her ud. x1, komma y1. O1. Parentes slut. Og x2, komma y2. Og så skal vi lige huske vores parenteser. Hvis vi starter med det. Nu skal jeg lige se på klokken her. Yes. Godt. Vi starter med det, og det er 2 punkter, som ligger på en graf fra en potensfunktion med forskriften f af x b gange x opløftet e. Så starter vi med vores det første, man ligesom starter med, det er, at vi godt finde ud af a. Så vi siger a er lige med log parentes y 2 til slut minus log parentes y til y 1. Og det her, det dividerer vi så med log parentes start x2, fordi når vi gør det på den, når vi dividerer det med y her, så skal vi også gøre det hernede. Parentes slut minus log, og log det er ligesom cosinus, sinus og sådan noget. Og så skriver vi 1 her, parentes. Og så har vi også noget, der hedder b er lige med, den er lidt lettere, y1 divideret med x opløftet i a, og så hedder den også 1. Vi bare, så det ser lidt pænere ud, så ser vi y2 er lige med y1 divideret med x1 i a, og så skal den så hedde gange x2 i a. Derefter bruger man en potensregneregel, og vi starter med at bruge, det vil sige, at hvis man har 2 brøker af 2 tal,
der opløftes i samme potens, kan man i stedet tage hele bryggen og opløfte det i tallet. Så det er det, vi gør nu. Så nu skriver vi y2, y1 er lige med parentes x2 højstreg x1 parentes. Så i stedet for at der står a her, så har vi bare ligesom lavet det til en parentes, og nu har vi opløftet det a. Nu kan vi tage logaritme, men på begge sider af lighedstegnet. Så vi siger log parentes y2 divideret med y1 divideret med y1 parentes slut er lige med log parentes x2 x1 parentes, og så skriver vi a her, og det kan man skrive på en lettere måde. Man kan nemlig det kommer lige tilbage til, fordi jeg skal lige have mit logaritmeregler bag. 2, der er 3 hjælp. Vi har benyttet os af 3'eren og 2'eren og så videre. Nu kan vi bruge logaritmereglerne 2, og det kan man sige, når vi bruger logaritmen til en brøk, kan vi skrive det som en logaritme til tælleren af brøken, minus logaritmen til nævner af brøken. Så den kan se sådan her ud. Det ser sådan her ud. Lige med log parentes a parentes slut minus log for b. Godt. Så skriver vi det op sådan her. Log parentes start y2 parentes slut. Og så fortsætter man det egentlig bare, som man siger, minus log parentes y1 parentes slut er lige med a gange, fordi at det var på x, så siger vi a gange log parentes start x2 parentes slut minus log parentes x1 parentes slut. Godt, og nu kan vi så få det til det, vi havde i starten, og det var det, vi havde i starten, som var det her. Derefter dividerer vi nemlig log på, derefter dividerer vi log på herover med x2 og x1 på begge sider af lighedstegnet for at isolere a. Og derfra får vi det her. Det var beviset for log. Nej, det var beviset for topunktsformen.